I dag vil vi lave sådan en. Jeg ved ikke lige, hvad det hedder, men... Nej. Ja. Sådan en. Jeg lægger makeup på Julie. Ja. Så jeg kan ikke redigere mine videoer, jeg kan ikke sprog, jeg kan ikke noget. Så de bliver måske sådan lidt... Så for at videoen ikke bliver alt for lang, så vil jeg bare begynde. Ja. Jeg har alt min makeup her. Du kan se. Sådan, ja. Jeg har mine børster her og her. Ja. Og et spejl. Og et spejl med det, der har vi til her. Vi vil bare begynde. Jeg vil starte med at putte en puder på Julie fra CK. Det var Calvin Klein. Calvin Klein, og jeg vil udsvære, hvad man kalder det, med min elitebørste. Eller det er mærket. Så jeg bare begynde. Hvad gør det? Jeg tværter det bare ud i hele hovedet og lidt ned på halsen. Så vi får den samme farve. Hele vej. Så. Ja. Næste jeg vil, det er en L'Oréal Paris. Dims, jeg ved ikke, hvad man kalder dem. Jeg bruger den til at sætte den sådan lige over øjenkrog, sådan på en måde en hvad hedder det, øjenskygge-agtig. Er det din øjenstift? Øjenstift kan man godt kalde det. Ja. Ja. Den er kold. Ja. Og jeg putter bare på sådan øjenlåget. Sådan det her stykke. Og bagefter der vil jeg tvænde med hænderne, fingrene. For at det ser meget mere naturligt ud. Kig. Ja. Må man bruge pegefingrene? Eller nej, for langmanden. Undskyld. Til at tværne ud. Så det ser meget mere naturligt ud. Ja. Det næste jeg vil, jeg skal få en åbner, der vil jeg bruge en Gosh øjenskygge, og jeg vil starte med at bruge den første, nummer 1, i den lyseste, for at lige få vågnet lidt. Sådan. Jeg vil putte det herind, for at de vågner lidt, kan man ligne. Ja. Ja. Og så vil jeg også bruge den samme. Lidt nede for øjenlåget hernede ved øjenlågene. For at friske det lidt op. Jeg synes det virker som en frisk farve på. Fordi den er sådan lidt lysende og lyser sådan lidt op. Hvad laver du? Hvad griner du af? Det jeg sagde? Ja. Ej, nu kommer det rundt omkring, Julie. Altså, lad mig folde dem. Jeg vil også bruge den nummer 2. Farve nummer 2. Til nærmest sådan hele øjenlåget.
Hvad? Luk. Du ser, Hvad hedder det? Det næste, jeg putter på hende, det er en blush. Jeg synes, den er rigtig fin. Lysfarve. Farve. Fra mærket L'Oréal Paris. Og jeg vil bruge den her til at tørre det ud. Kan jeg kigge mod over mig? Mm-hmm. For at det ikke ser helt sådan... Nej, ikke igen. Ej, nej. Den sidder ikke. For sat. Undskyld. Men lampen, der gik lige ud. Lampen gik ud. Hvad fanden sker der? Nej, men det er fordi, den her falder ud. Nå, fortsæt. Lige meget. Det skal I ikke lige tage af. For at det ikke ser helt sådan unaturligt ud med hendes kinder. Jeg ved ikke, om I kan se det nu, for nu er det lidt mørkt. Men for at det ikke ser sådan helt rundt ud, så vil jeg lige tvære lidt ud i sådan, så det ser lidt naturligt ud. I sådan siden og lidt for over. Ja. Ja. Men har du ikke lys på din mobil, måske? Jo. Vi tager det fra min mobil. Ja, fordi at, det er sådan set ret Det er sådan lidt mørkt. Også sådan lidt. Det skal ikke tage alt det her. Sådan der. Det er flot. Hvis man nu prøver at skrue den her på. Jeg har lige set dig. Ja. Kan vi få den lidt ned? Sådan. Sådan. Så er lys tilbage. Det gjorde det jo øjnene, det der. Så må jeg lige se igen. Så skal vi også lidt bedre se det. Sådan. Så rigtig fint. Det sidste. Men ikke mindst. Men ikke mindst. Mascaraen. Det er en black. Sort. Og det går helt ondt i øjnene, fordi man lige har fået sådan en masse lys. Det må man sige. Det er Rimmel mærket fra London. Så er det ikke L'Oréal. Nej, det er jo ikke L'Oréal Paris. Nå, for sådan. Det er Rimmel. Hvad vil jeg putte på øjnene? Så vi nok kan slå på. Ej, prøv at okay, luk. Jeg er ikke vant til at gøre det på andres, kan I se, så jeg er ikke så god. Jeg skal lige op og stå alt sammen. Kig lidt opad. Kan du kigge længere op? Sådan. For satan, var næsten helt over. Jeg gør sådan der. Sådan der. Fint. Altså under øjnene. Det er meget koncentreret, ja. Det har jeg godt mærke. Ej. Undskyld. Ikke på næsen. Det fjerner vi med. Nej. Hvad er det? Nej, du kan ikke. Jeg har også noget herinde på næsen.
Ej, ikke igen. Ja, det fjerner vi bagefter. Kig. Hvor fint. Ja, det. Vil du ikke sætte lampen på igen, Julie? Nej. Den er varm. Så, Så bevæg den opad. Nej, Julie. sådan er det. Lad den være. Okay. For at fjerne alt det der, jeg ikke gør det med fingrene, så kommer det til at se adsmurt ud. Så bruger man en vatpind. Kigger man meget. Du er slikket til det. Jeg har siddet det. Luk øjnene. Folke tværer sine... Den der øjensky, jeg lige har puttet på, ud. Så bruger jeg den anden ende. Og for åben. Okay. Og det er færdigt resultat. Man kan ikke så godt se det. Nej, Kan man? Nej, det kan man ikke. Men Taget 12 minutter. alt det... Nej. Hej. Alt det, hun har på. Fra den. Den. Den her. Godt. Er det ikke også den her? Den her. Og den her. Den her. Og så brugte du den. Og jeg brugte Også den her. den her. Den her. Og den her. Og jeg er faktisk ikke helt færdig. Nå. Øjenbryn. Luk. Og luk. Kig. Og der brugte hun. Der brugte jeg den her. Men fordi jeg ikke er helt færdig endnu, Kan du ikke helt dele med dig selv? så vil jeg også bruge den her. Med øjenskygge. Luk. Okay. Og jeg brugte den her. Det er det færdige resultat. Så det var sådan det, vi havde til jer. Og, Så håber jeg, vi liker. like, abonner, og kommenter, hvis I synes, det var godt. Og skriv, hvis der er i kommentarboksen, hvis I synes, der er noget, måske vi skal lave igen. Til en anden gang, måske. Det var vist det. Så vi ses med vores næste video. Hej. Hej.